Kom nu. Ej. Jeg hedder Halvstand, og det her det er noget af min band. Hej! Ja, vi har været venner siden 1. G, og det betyder rigtig meget for os, at vi går videre igen i år. Ja. Ja, for vi er 2 gange før. Ja, vi vundet 2 gange før nu. Ja, altså hver gang vi skal op på scenen, kan vi godt være rimelig nervøse. Ja. Men vi har ligesom bandens ryg, så har vi. Ja. Hej, jeg spiller bas. Jeg spiller guitar og sanger. Jeg sanger. Jeg synger. Jeg spiller klaver. Jeg hedder Cedric. Vi skrev sangen, fordi vi kom til at tænke på alle dem, som der ikke har nogen venner. Ja. Så synes vi, det var synd for dem, så vi vil faktisk gerne være venner med dem. Og sammen er vi DJ Smutter, og vores nummer hedder... Du har